sammen, og jeg vil ikke have til den her video. Måske det mærkeligt, at jeg laver om aftenen. Klokken den er... Hallo det. Men vi skal taste noget, som jeg så i ikke H&M. Ikke normalt. Det er Netto, og det er sådan nogle kiwibær. Meget mærkeligt. Så dem åbner vi lige. Husk at like, subscribe, please. Nej, okay. Så åbner vi den. Og jeg tror, det er sådan hårdere. Ej, de er faktisk bløde. Jeg synes ikke, de er bløde. Enten er det for dårlige, eller... Jeg ved ikke, hvornår det udløber, og jeg gider ikke lige at lede efter det. Så lad os teste. Jeg tænker, vi tager den her. Det ved jeg ikke. Jeg kommer lige om lidt. Nu kommer min mor. Du har kigget lige over med. Og hun skal smage sådan en. De er faktisk lidt bløde. Du tager sådan her. Spiser man den bare sådan her? Det tror jeg. Så. Jeg skal også bruge den her nu. Det er til drikkelse. Saften nu. Jeg kommer lige om lidt. Nu har min moster også lige fået, og vi bider om 3, 2, 1. Det er egentlig bare kiwi, Ja. som er mini. Ja, mini-udgave uden hår på. Ja, det var faktisk fint. Ja. Vi så lige med dig 1 op til 10. Det kunne I godt prøve. Du skal sige 1 op til 10. Skriv en kommentar, hvis I har smagt det. Smage. 7. De to. Ja, altså i kiwi-smag, så vil jeg nok sige 8. Ja. Jeg tror, jeg giver den en 8. Så det smager godt. Jeg kommer lige tilbage, når min anden moster skal smage. Inden min moster lige kommer, så vil jeg lige fortælle, for der findes nogle slik. De får almindelig kattemad. Slik, hvad hedder det nu? Slik. Er det derfor, der står lugter sådan? Slikvinduer. Hvis I har smagt dem, eller bare set dem, så må I gerne sige, hvor jeg har set dem hen. For jeg vil gerne taste-test, og så ser jeg mig taste-test lige når en har skrevet til mig. Så måske 1-2 dage, eller bare den dag, så taste-tester jeg dem. Nu kommer jeg tilbage igen, når min anden moster skal. Nu skal min lillebror også lige smage. Smager godt, Kasper? Det siger han bare. Nå, hej Kiki. Hej. Nu skal du teste sådan en her. Okay. Og til sidst skal du give den 1 op til 10. Så, der skete ikke noget, men rolig. Altså, du kan bare spise den. Det er ikke noget, gudskelov. Jeg tror, jeg vil give den 9. Den smager sgu meget godt. Vi gav den en 8. Men det var egentlig alt for den her video, tror jeg. Andre, der skal smage? Det tror jeg ikke. Skal du smage? Der er kun dyr tilbage. Nej, Karoline, nej. Nå. Husk at like og subscribe. Det er gratis nemt, det ligger. Vi ses!